Jeg har inviteret Christian herind for at prøve at smage en pile sammen med mig. Det var egentlig fordi, at vores svår Mark og så to af hans kammerater, de lagde en video op sidste lørdag, hvor de spiste sådan en habanero der. Men forskellen på dem og os, det er, at de delte en i tre. Og så siger han så godt nok, at de spiste, at de så var to af dem, de delte en bagefter. En halv hver. Men jeg tror på, at hvis du er en helt med det samme, så er der større kraft på, end du spiser en tredjedel og en halv senere. Det tror jeg. Så. Og det her, det er habaneroen. Og det er også en habanero, men det er en habanero lemon. Den er så lige lidt stærkere. Og jeg ved ikke, om det er den, du skal spise, Christian. Ja, nu må vi se, hvad der sker. Ja. Derinde, hvor jeg har købt dem, der står der, at beskrivelsen er, at den ligger fra 100 til 300.000 Scoville. Og den er på 7 ud af 10, hvor 10 det er jo den der ghost chili, eller hvad hedder den, Scoville eller andet. Ja. Og det, der står under den, det er borgerkrig i Svælde, hvor den stærkere der, det er en uforglemmelig oplevelse. Ja. Jeg var i Føtex i går, og var, så jeg, at de havde de der ghost chili der. Mm. De ligger jo på en million. Ja. Og vi blev enige om, at de spiser jo ikke stærk mad til dagligt sådan. Det gør vi nemlig. En jalapeno en gang imellem. Ja. De ligger jo fra 6 til 8.000 kroner. Ja. Og det synes jeg også, det er fint. Det er længe fint. Ja. Det er det. Så, og den gule her, den var lidt stærkere, siger du? Ja, den er på 1,500 til 350. Okay, så det er en 50.000 stærkere i gennemsnit. Ja. Det ved jeg ikke, hvad for en du... Jamen, så jeg kan godt tage den gule. For showet. For showet, ja, gør det for showet. Nu gør vi lige ligesom Tilly Claus. Kan lige dyppes med i, og så skal jeg toppen af. Så tager jeg den store. Den dufter frisk. Gør den det? Når man dufter ned i. Ja. Man skulle ellers tro sådan lige, ja, når man kigger på dem, at din den var lidt stærkere. Ja, det gør den. Det dufter meget frisk. Ja. Så. Jamen, skål. Er det bare... Ja. Nu er du bare i gang? Ja, skål. Skål. Og det er stærkt. Røg. Hvad er det, vi har gjort? Ah. Det er hæftigt. Hold da kæft. Og det skal lige sige, at vi var i byen i går. Ja, hvad synes du? Om den her? Ja. Kan du også mærke den i halsen? Ja. Og tungen? Shit. Det brænder hele vejen op igennem. Ja. Ja. Shit. Min tunge. Den vokser altså. Brænder den, synes jeg. Jeg er glad for, at jeg kan tage noget stærkere. Uha. Åh. Ja. Hjælp. Jeg vil sige, i mad, der vil jeg nok bruge noget mildere. Men det er også fordi... For satan. Åh! Ved du, hvor længe sådan noget var arbejder? Nej. Den er stærk. Huha. Den kom en del hurtigere, end jeg troede. Ja. Jeg kan ikke mere. Jeg er nødt til at gå. Farvel. Vil du med? Ja, for satan.